Katrín Jakobsdóttir, Nordic Cool, det er det største fælles nordiske satsning, der nogensinde er sket uden for Norden. Der er ministerrådspenge, der er Nordisk Kulturfonds penge, og så er der selvfølgelig også penge nationalt fra landene. Mm. Men i forhold til tidligere, så er det her ikke traditionelt public diplomacy fremstød. Det er rent faktisk Washington, der har villet Norden. Hvad er din kommentar til, at vi nu ser, at hovedstaden i USA og den største kulturinstitution nu vil se, hvad vi har at byde på i Norden? Ja, det er ikke en traditionel nordisk kultureksport. Det er mere kulturimport til USA. Og selvfølgelig har vi store forventninger, fordi vi har jo arbejdet med at brande Norden som noget, en særlig brand inden for kulturen og også inden for andre sektorer. Og måske ser vi nu resultaterne, at den nordiske brand er blevet noget, som folk gerne vil importere. Hvad vil du gerne have, at det amerikanske publikum skal tage med sig hjem? Ja, jeg håber selvfølgelig, at den amerikanske publikum bliver interesseret at se, hvordan vi driver vores kulturliv. Og vi gør det selvfølgelig med de offentlige støtte og offentlige stipendium, som er ikke måske normet inden for USA. Det er noget, som faktisk den nordiske model, jeg håber, at man bemærker det. Men der er også andre ting, for eksempel vores fokus på ligestilling, på børnekultur og flere, som jeg håber, at mange bliver opmærksom på ude i USA. Du er i Washington både som kulturminister, men også som samarbejdsminister. Mm. Og der er i 2 dage, er der møder med samarbejdsministerne og kulturministerne, og der er en del nordiske politikere derovre. Mm. Samtidig har Kennedy-centret valgt også at fokusere som noget helt nyt, netop på det politiske samarbejde i Norden. Hvad er det for et indtryk, du gerne vil give vores amerikanske værter? Hvad er det for et politisk nordisk budskab, du gerne vil sælge? Inden for vores nordiske samarbejde, så fokuserer vi på, hvad vi kalder nordiske værdier, nordisk nytte. Og det er noget, som jeg håber, at er i hvert fald interessant at se på for det amerikanske publikum. Jeg har nævnt ligestilling som en af disse værdier. Jeg har også nævnt fokusen på familier og børn. Og det er noget, som jeg håber, at disse, hvad man kan kalde nordiske værdier, også vækker opmærksomhed. Men jeg håber faktisk, at det bliver en flot dynamik mellem den amerikanske kultur og den nordiske kultur disse 4 år. Og jeg håber også, at inden for skolerne, hvor man får også noget at lære om Norden, så håber jeg, at vi får nogle unge amerikanske studenter, som vil gerne komme her til Norden og arbejde med os. Og det er måske noget, som man ser frem til, det er nordisk-amerikansk samarbejde i mere måde. Programmet, som Kennedy-centret har udarbejdet, er vældig, vældig omfattende. Mm-hmm. Er der noget i det her store program, som du særligt glæder dig til, at amerikanerne skal se på? Personligt så tror jeg faktisk, at jeg glæder mig til, at den amerikanske publikum lærer at kende vores børnekultur. Fordi det er noget, som jeg tror er en af vores største her i Norden. Det er vores fokus på børnekultur. Og jeg håber, at det bliver flot. Og jeg er sikker på, at det bliver flot.